Jeg hedder Eva Cecilie Frank Hansen, jeg er en people size mom og venske. Hvad hedder Henrik? Nu vil jeg synge, skrøst og rappe en sang. Den citerer. Jeg ved virkelig ikke, hvad jeg tænkte. Op hinanden. Så baby, sig nu til hende. Du er jo mit ene. Jeg ved ikke, hvad jeg skulle sige. Op hinanden. Så baby, sig nu til. Du er jo mit liv, du er mig. Du er min stjerne hele. Du vil altid være det ene af dem. Så sig nu til, hvis jeg kan være. Du er jo min lille, du er min mand. Jeg ved virkelig ikke, hvad jeg skal stille af. Men uden dig, jeg vil miste. Baby, kan du her og sige til, hvis du vil have mig tilbage, for jeg står klar, når du vil. Jeg vil altid være ved din uge. Og du så vil have det eller ikke vil. Du er jo mit liv, du er mit liv. Baby, kom her og sig til, hvis du ikke vil ikke have din anden. Det er bare, jeg så klar i hvilken tid, så her og sig, du vil have mig igen. For du er mit liv, jeg vil ikke blive slet. Jeg vil altid, jeg vil den tid. Baby, jeg kan ikke sige, før du siger til. Vil så gerne have dig tilbage en gang til, så baby, sig mig til, hvis du vil. Han vil om det piger, jeg vil ikke slet. Jeg elsker kun dig, og vil om det piger, så baby, jeg elsker kun dig. Baby, kan du have mig, sig mig til, hvis jeg bliver lidt for mig. Så baby, kan du lidt til, så jeg vil altså. Den skal starte og have. Baby, kom her og sige til, hvis du vil have mig til det. Jeg vil altid være her, og det kan tyde, baby, kom her. Er du min? Jeg vil altid være her ved din tid. Så baby, sige mig til, hvis du vil have tilbage. Jeg vil omgive sig, kom nu her. Jeg vil så gerne have dig, jeg vil gerne have dig. Du er jo min liv, du er min. Hvordan skal skat? Baby, jeg kommer her og stjæler mig til, hvis jeg er lidt på træning. Du er jo min.